Introduktion til Visual Studio Code, som er en af verdens bedste kodeeditorer. Visual Studio for Microsoft er en af de mest udbredte editorer til redigering af kode. Og den bruges især til Microsoft-kode som C# og ASP.NET, men man kan også sagtens skrive HTML, PHP og alt muligt andet derinde. Den kan alt, og den kan mere til. Men den er bare svinedyr. Men heldigvis er der en gratis udgave af programmet, som hedder Visual Studio Code. Den kan du hente hos Microsoft, og i den her video, der vil jeg lære dig at arbejde med Visual Studio Code. Selve brugerfladen er den samme, som du vil møde hos Visual Studio, men gratisudgaven, den kan altså nok til, at vi sagtens kan bruge den til alt, hvad vi kunne finde på. Jeg er her gået ind på hjemmesiden for Visual Studio Code, og som du ser, så er det bestemt til at finde ud af, hvad enten man bruger Windows, man bruger Linux eller man bruger Mac. Jeg har nu installeret Visual Studio Code, og jeg har også ændret lidt på farverne. Jeg kan bedre lide hvid baggrund med sort skrift end omvendt. Men herude til venstre, der vil du se nogle forskellige ikoner, og dem skal vi ikke bruge lige nu. Til gengæld så skal vi bruge det panel, der hedder Explorer, og det finder du under View, og så ligger den der, Explorer. Så kommer der sådan en her frem, og den er rigtig, rigtig nyttig, når vi skal arbejde med filerne. Nu vil jeg starte et nyt projekt, og det vil sige, at det behøves fra en fil til mange filer, det er ligegyldigt, men jeg starter med at sige Open Folder. Så kommer den ind i min stifinder. Jeg har en mappe her, der hedder HTML. Og så tror jeg bare, at jeg laver en ny mappe. Hvad skal vi kalde den? VS-code. Så må jeg rydde op i den bagefter. Den klikker jeg på. Vælg mappe. Og det er så min sitemap, det vil sige, at jeg har alle mine filer, HTML-filer, billedfiler, CSS, alt derinde. Så siger jeg vælg mappe. Og så sker der nemlig noget herinde. Så ligger den herovre, og så er det min fine, nye mappe. Og så kan jeg faktisk bruge de her små ikoner her. Jeg siger New File, og den kalder jeg for Index. Når man starter noget nyt, eller et nyt site, så skal den første fil altid hedde noget med Index. For så ved browseren, hvad for en fil, den skal tage fat i. Index betyder pegefinger på latin. Jeg har snydt, og så har jeg hentet noget kode over for W3 Schools, og det sætter jeg ind nu. Og det ser umiddelbart ikke specielt interessant ud, men det øjeblik, jeg gemmer det her, så skete der noget. Så skete der nemlig det, at den rykkede tingene ind og satte farver på. Og skulle jeg finde på at skrive noget mere, f.eks. en linje hernede, bemærk, at jeg skriver P, jamen så laver den en slut P for mig. Så VS-code er super. Nu vil jeg gerne se mit mesterværk i en browser, men inden jeg når dertil, så vil jeg vise dig noget smart. Hvis der er sat ny kode ind, eller på anden måde ændringer, så vil der være sådan en lille sort prik herop. Og for at det bliver fornuftigt at se din browser, så skal jeg lige gemme den. Det kan jeg selvfølgelig gøre fra filer, og så save, eller Ctrl S, eller Command S, hvad man nu bruger i Mac. Hvis jeg vil se din browser, det er helt vildt nemt. Jeg går herud, højreklikker, dobbeltduk på Mac, og så siger jeg View en browser. Der er også en genvejstast til det. Og så ser jeg det i en browser. Svær er det ikke. Jeg vil nu arbejde videre med mit site. Jeg vil oprette to undermapper, og så vil jeg også vise, hvordan man kan lave nye filer. Og der er Visual Studio Code meget, meget hjælpsom. Hvis jeg nu kører musen herover, så får jeg en flok nuttede ikoner op ved VS Code. Og så går jeg herop og siger New Folder. Den første skal hedde Images. Bemærk, at jeg skriver med lille retur. Og så klikker jeg lige herude for at være sikker, og så laver jeg en ny folder, en ny mappe, som hedder Styles. Sådan. Længst til venstre på de små nuttede ikoner, der vil du faktisk kunne lave en ny fil, og du kan også opdatere din oversigt over filer. Jeg vil nu vise, hvor nemt det er at lægge et billede ind. Fordi her under Images, der har jeg lagt et billede ind, AGF1. Og så kunne jeg godt tænke mig at lægge billedet ind her, IMG. SRC er koden, og så når jeg skriver lighedstegn og to prikker, så får jeg en hel masse hjælp her, meget, meget nyttigt. Så klikker jeg bare på Images og AGF1, og så har jeg straks lavet den rigtige stil, så kan jeg bare afslutte mit tag her. Hvis jeg vil se mit mesterværk, så gælder det samme som før. Jeg gemmer, save, og så går jeg herover, højreklikker og siger View in Browser.
og så ser jeg det meget, meget smukke billede af AGF-spillere. Festen fortsætter. Jeg vil lave et link, så jeg går ind og skriver A, H, I, F, eller hvad med små bogstaver, A, H, I, F, er lige med. Og så hjælper det mig en gang til. Her der kan jeg bare prikke indeks ud. Sådan der. Og slutte mit tag. Og nu kommer den så til at slette det, men så forsiden. Og præcis det samme kunne jeg gøre hernede ved side 2. Jeg kan endda gå op her under styles og kigge på noget CSS. Jeg ligger nu på mappen, og så klikker jeg på en ny fil, og den vil jeg kalde for styles.css. Så er det en CSS-fil. Bemærk, at den får sådan en lille hashtag derude. Det er bare en markering, det gør det, for at det er nemmere at kende forskel. Så har jeg tilfældigvis noget kode for W3 Schools, jeg har hugget, og herinde der er der noget CSS. Det gemmer jeg. Og jeg vil også gerne gøre det, at jeg får vist dig, hvor meget hjælper dig, så vil jeg gerne lave en font size på H1, så jeg skriver font. Og her der kommer den så og hjælper mig med alt muligt her, som jeg så bare kan skrive ind. Den skal måske være på 40 pixels. Sådan der. Jeg gemmer det her, og så går jeg ind på index. Og som bekendt, så skal link til style sheet jo ligge heroppe. Jeg skriver min kode herop. Link. Rel. Er lige med style sheet. Og herinde der skriver jeg så href er lige med. Og så kommer den frem her. Jeg skriver bare styles, og så klikker jeg. Og vupti, så har jeg lavet det helt rigtige link lige fra start. Jeg vil igen se mit mesterværk i en browser. Og som du kan se, så har det fået en anden styling nu. Sådan arbejder man inde i Visual Studio Code.